Hvor mange heste har den, Salle? Den har 9,5 heste, men den har jo et moment uden lige jo. Med hvor mange omdrejninger? Den skulle gerne kunne trække den frem med sådan 6 knop der på et par 100 omdrejninger. Halvanden til 200 omdrejninger. Den har en skrue med en stigning på 1 meter per omgang. Lille, men ikke mindst spændende brandmuseum. Det er noget, Et museum, som viser udviklingen inden for Det lyder godt. Du kan komme op og se her, så kan du se, hvor lidt jeg fyrer for at holde 4 bare. I hele landet. Så museet har åbent hver torsdag fra 19 til 21, Og du kan se, der holder vi det er så billigt, så alle kan Det er lige deltage. omkring 4 bare der, og det er bare sådan der, den står og kører efter, vi har fået beklædt den og isoleret den, isoleret i toppen af det. Det som du laver det op jo. Når først den er i gang. Så pumper vi an på nu her, så skal du se slangen, så begynder den at slå. Der skal vand op hertil til det mærke der. Så kan du se, så begynder at stamme. Nu presser den så vandet ind. Så gør man bare på den måde her ved at dreje ventilen her. Så lukker du for den, så der ikke er recirkulation. Men prøv at se nogle bånd og det, der er lavet. De er så dygtige, dem der har lavet det, så det er helt utroligt. Det kan du se, den kommer ned i skibet.